Hej og velkommen tilbage til en kort rant fra Trampen Freak 2. Og det er en rant jeg tænker mig jeg vil lave det i lang tid og sådan. Så det er simpelthen dagens rant det kommer til at være lidt handle om om hvad jeg har haft ting og sager at køre på og køre i og alt muligt. Så simpelthen bare sådan ligesom andre folk laver med deres biler og scooterhistorier på YouTube og sådan. Så jeg tænkte mig at lave sådan en rant, hvor jeg fortæller om alt hvad jeg har kørt i og sådan. Eller hvad så meget jeg nu kan huske og sådan. Så ja, så så det bliver, jeg håber det bliver lidt spændende og hyggeligt og sådan og høre. Men lad os prøve at gå lidt igennem det, ja. Nå ja, så ja, der har desværre ikke nogen oprindelige billeder af dem, men så vidt jeg kan huske, så mit allerførste motorkøretøj, jeg havde selv, og jeg kørte på ofte og sådan, det var sådan en gammel Toro, jeg havde, eller hvad var det, sådan en Toro, ja, en Toro 11-32, ja, jeg havde som mit allerførste køretøj overhovedet. Det var en min far havde købt nede ved en af de landmænd de havde som naboer eller sådan. Han havde den Toro stående og sådan, hvor han noget af det eneste jeg kan huske fra den og så det var at han kom, ja, han simpelthen kom kørende op for vejen af på den og sådan. Og så var det simpelthen min, så det var mit første køretøj overhovedet. Jeg kan huske, at jeg havde rigtig meget sjov, men det var næsten noget af det eneste, jeg kunne huske sådan for den tid af, og så det var med Toroen der, og så det var rigtig mange gode minder, og blandt andet så mener jeg, jo, jeg havde en anhænger med til den, og så som hvor jeg på et tidspunkt kørte min fætter og kusiner og sådan på anhænger og sådan, som bare kørte rundt i sådan en masse børn på sådan Toro, ja, med anhænger på. Ja, og jeg kunne huske, at jeg fik lov til at køre markræs på den en par enkelte gange også ved marken vi havde, som vi lå op til og sådan, der fik vi lov af Søren eller hvem det var, der havde marken, og så kørte der noget stup og sådan på Toroen simpelthen. Så det havde, den havde mange gode minder på. Ja, så røg potten også på den udstødningspotten, gik i stykker, så man nærmest kørte op til den anden ende af Fyn for at finde en, og der batteriet røg ud af batterikassen, og der gik simpelthen hul i batterikassen, så røg batteriet ud. Så men det var det allerførste køretøj overhovedet, det var den Toro her. Ja, og så så gik der jo sådan nogle år, så fik jeg så en Puma Maxi og sådan, som nogle år efter, eller en del år efter faktisk, til at køre rundt og øve på om i baghaven, og så jeg fik en fornemmelse af det der scooterkort og sådan, da man skulle tage det senere hen. Så den har jeg så heller ikke nogen billeder af Maxi, når jeg og så så men det var en grøn Maxi med planer og sådan, så den ved folk jo godt hvordan det ser ud nu. Ja. Ja, så gik der, den havde så i nogle måneder og sådan, så fik jeg faktisk, skal vi finde, har et bedelag, den har jeg faktisk et bedelag, den knaller eller scooter. Faktisk den jeg havde lige indtil jeg fik bil og sådan, jeg har faktisk fået et bedelag. Den keyway, der holder ved siden af go-karten, det
det var den scooter, jeg havde længst tid. Den fik jeg sådan som min første scooter overhovedet, da jeg fik en julegave faktisk. Det år, jeg så havde fået scooterbevis, men det var jeg bare så rigtig glad for, og sådan noget, og så var den vildt driftsikker, og så i forhold til, at det var en kineser, og så der var sådan aldrig noget galt med den, og så den kørte og kørte bare, simpelthen, pinligt lovlig, og sådan, så det var lidt det fineste ved den, at den kørte kun de der 30-32, og sådan, så pinligt lovlig scooter, og sådan, så det var lidt fæsen, at det tog så lang tid, og at den var så langsom, som den var. Men jeg tænkte, at efter jeg har haft den i nogle år, så tænkte jeg, at den er simpelthen så pæn stand, så jeg gider faktisk ikke at makke i den, og så gider jeg ikke at skulle til at bygge på den, og så, fordi du har haft den i så mange år, og det er trods alt en gave jo, så fik den faktisk, så jeg holdt den helt standard og lovlig, lige indtil jeg fik bil, og så solgte den. Og så mens jeg havde Keyway'en, så havde jeg faktisk også en helvedes masse andre scootere som projekter og som til for sjov og sådan noget. Og jeg havde en, den er desværre heller ikke bedre af, men jeg havde sådan en bunden for en Toro Wheel Horse, hvor jeg byggede den til en sådan en eller anden form for go-kart traktor eller sådan noget. Det var hvor der var en go-kart baseret på bunden af en havetraktor, så den havde jeg der, og så den byggede jeg på efterskole faktisk. Ja, og så da jeg flyttede fra efterskole til Kulik, så fik jeg faktisk en den her Peugeot Boxy her, som fik jeg af en ven, og så fordi at den skulle han skulle bare have en anden scooter, eller sådan noget, den lå bare flød, eller sådan noget, sådan en eller anden kat, og sådan, så fik jeg den, og den kørte, og det hele, og jeg kørte til Brangstrup på den en enkelt gang, og så til efterskole, og besøgte dem der, og på den, og her, og kørte rundt i Svendborg på den, og sådan, det var efter den, og sådan, så selvfølgelig skulle den males mat sort og sådan, så Peugeot'en der. Den holdt så i nogle måneder og sådan, og så fordi den var så slidt og gammel, som den var, så lige pludselig så ville lortet selvfølgelig ikke køre og sådan, så skralde meget min vinteren og kylde den ud. Selv hvis stallet kylde mig helvede til i en krøft eller noget. Så den holdte heller ikke så lang tid, det var også bare et brag. Og så købte jeg den her Kinroad her. Det var faktisk en af de eneste gearknaller, der jeg har haft. Og sådan. Det var den eneste, jeg sådan, kørte sådan mere eller mindre dagligt på. Hvor det også var lidt af et brag, og sådan, hvor det var bare fordi, jeg vi skulle bare en af en gearknaller. Så købte jeg så den her Kinroad der, og kørte lidt rundt på. Så splittede den ned og sådan der. Ja, polerede nogle af stumperne op og lakerede den, og sådan en boom, bare en smule pæne. Kørte jeg rundt på den lidt. Der var den færdig, og så der pusserede jeg foran den. Så det var bare sådan en sjov knaller, og den kørte 70 eller sådan, fordi det var det med gear, så det kun CD1'en, der begrænsede sig, så den kunne køre de der 60-70 i timen og sådan noget, med ubegrænset CD. Så det lå jeg bare at blive i den og sådan, så kunne jeg lige så godt køre med det der, ja. Og så solgte jeg Kinroad, og så købte jeg boosteren her. Så den var jeg rigtig glad for, det var en af mine absolutte yndlingsscooter, og så den var jeg virkelig glad for, lige før jeg var mere glad for den end Keyway, fordi den
den havde en godt optræk og sådan, at den bare var helt standard og havde fedt design og sådan. Jeg kunne altid godt kunne lide boosterens design og sådan, med den meget simpel scooter og sådan. Den meget kantet lige, det blev en klods nærmest jo. Ja, den købte jeg, mener det var egentlig, der boede på Lærkesvej nede i Svendborg, jeg købte den af. Ja, ja, der var faktisk annoncen, eller billeder fra annoncen af den, hvor den var helt standard. Og så, så omlakerede jeg alle skjolder og satte bartstyr på, og sådan noget. Men pille ikke med motor, fordi jeg synes, det skulle være sådan, fordi motoren kun skulle fint, og sådan noget. Skulle godt kunne køre også stadigvæk, hvor jeg skulle kunne bruge den sådan i ned og næb, jo, til at køre på arbejde på. Ja, selvom det ikke var helt lovligt, og nu han ikke havde fået kørekortet nu, og den 45 og alt det der skede sgu højt og tydeligt på. Jeg synes stadig, det er en åndssvag regel, det der med, at der skal være to hastigheder på scooter, og at man ikke fucking bare kan have 50 kubik scooter, hvad set er ubegrænset, så folk kan tage kørekort til det, i stedet for at skulle have to slags scooter, simpelthen. Men den var jeg sgu glad for, den BVS der, og så har jeg haft pocketbikes og alt muligt over der, og sådan tre pocketbikes har jeg i hvert fald haft gennem tiden. Den var bedre med den. Go-kart, og så det skulle jeg lige vise, der var det, ja. Og så har jeg haft go-karten også jo, som jeg blev nakket af panserne, hvor jeg så fik den tilbage, og så der jo, ja, og det eneste, der skete, der var, jeg så, skulle betale bøde for at have kørt på den, og sådan, men jeg bare kunne fortsætte med kørekortet og sådan, så, men den var jeg sgu glad for, ja. Jeg var ikke glad for, jeg lavede den lidt. Tænk i hvert fald, du skal i hvert fald prøve at have noget andet også i stedet for boosteren. Så solgte jeg boosteren, og så købte jeg go-karten og sådan. Og så da jeg så fik den tilbage på panserne, så lavede jeg den så færdig og sådan. Fordi grunden til, at de tog den, det var jo fordi, at jeg skulle testkøre den for at se, om der overhovedet kørte og sådan. Fordi gaden til, sådan har den sådan, ja. Så har jeg bare stadig, at det kan sgu ikke køre på noget, der ikke kan køre jo, altså. Eller gider ikke at bygge på noget, der ikke kan køre jo, så fik jeg så testkørt go-karten, og så var der ingen kælling, der ringede til politiet, og så de taget den, og så nogle måneder efter fik jeg den så tilbage, så byggede den færdig, og så solgte jeg mig lortet. Men det var fandme fedt, og så det var, jeg tror nok, det er en af de hurtigste køretøjer, jeg har haft overhovedet. Fordi den accelererer jo fra 0 til 100 på omkring 3 sekunder eller 2 sekunder eller så fik jeg videre ham der har kørt den eller ham der har haft den jo eller solgt den til mig. Så det er jo hurtigere end nogle af de biler jeg har haft jo også. Så ja, og så sagde han også at afhængig af gearing så kunne den toppe op på eller toppe ud på på mellem 120 eller 160 i timen. Så det var rimelig hissigt. Jeg kunne også husk den ene gang jeg prøvede den, og der var også helt sindssyge køretøj, helt sindssyge dyre, møgdyre. Man kunne virkelig godt mærke, der var skub i den, så ja, så nogle gange har jeg også haft den startet op, hvor den har været klodset op og sådan, hvor det var sådan helt sindssyg lyd, der var det virkelig ej og sådan. Og så var det jo en rigtig racekart, det var sådan en Pirelli, så det var en helt rigtig type go-kart, det var jo ikke sådan en billig en eller noget jo, i sin tid. Det var rigtig fin Pirelli-kart, og jeg kan ikke huske, hvad motoren var på, og så det var sådan noget, ligesom sådan noget Rotax-motor eller sådan noget. Og så jamen, I kan se luftkølt og sådan noget. Så det var engang blæserkølt, det var sådan passiv luftkølt, eller hvad man kalder det jo. Så det var en vild kart, det er også den eneste kart, jeg har haft. Så man skulle lide til
til scooterne, ja. Ja. Men som sagt, jeg har haft alt noget, de der pocketbike i Nord, og så har haft det igen siden. Der var en enkelt dirtbike også, jeg aldrig fik til at køre ordentligt, og så der var noget med tomgang og sådan, men tomgangen var sindssygt høj, og så man kunne ikke justere tomgangen, fordi der var en lidt pis galt med den. Men der var en ordentlig dirtbike, jeg havde det også. Ja, og så går vi jo til videre til til bilrækken jo, så fik jeg jo selvfølgelig Rotten Rita, den gamle Corolla 110, som jeg jo faktisk var rigtig glad for og sådan noget, og den kørte simpelthen bare, det den bil jeg har haft, der har været mest eller mindst problemer, den er simpelthen bare kørt og sådan noget. Så det eneste, der sådan, at jeg kunne huske, at jeg skiftet på den, det var en forløb, men det var jo, fordi jeg kørte en rådgiv, og det kunne jeg også se, at jeg havde netop fået bulen på kølemmen og sådan. Jeg var altså bedre af, da jeg afleverede den til Hugger og sådan der, at der er der nu. Men det var en ny forløb, og så der så jeg var nødt til at købe blinklys op, fordi jeg kom til at stripe eller sådan en et Baleno og sådan, hvor mit min kofanger ramte indinger og trækker og sådan noget, hvor jeg så måtte sætte et nyt blinklys på, fordi det sad jo kofangeren, så det blev kæs og sådan, da jeg kom til at ramme den der Baleno. Så det var en rigtig god første bil, og så den havde rigtig mange gode minder i, og fik også puttet rigtig mange kilometer på den. Og der, efter at det blev skrottet, så han den opmaksede midlertid derude lidt på pladsen i går. Så så er der også billede her. Med scooteren, ikke scooteren, cyklen, med cyklen på taget. Og på vores scooter, så transporterede jeg sgu joggen i den. Men jeg købte jo min lille short jog jo, til nogle måneder efter jeg fik Rita sådan, så og hvor at der var ikke noget andet at trække på den, og så tænkte jeg at man kan sikkert godt transportere en jog og sådan, hvis man bare tager forgaflen og sådan, så skilte jeg halvdelen af den jog ad, og tog forgaflen af og lukkede luft ud af begge hjul og sådan, så kunne det lige være der, så kunne jeg lige have joggen med hjem til byen og sådan. Det var egentlig op i jeg kan ikke huske, var det Aarhus eller Aalborg eller sådan noget. Hvad var det et sted i Jylland, jeg købte den? Hvor det var et brag simpelthen, hvor det var der brugende chassis, var det jo nærmest jo faktisk bedre. Det var lige den aften, jeg kom hjem med den, der tog jeg bedre af den. Så det var jo fedt at få en jog, det var sådan en scooter, man altid har haft og sådan noget. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig en jog igen på et eller andet tidspunkt, det er sådan en mere standard en, og sådan, så man faktisk kan køre på uden at blive stoppet hele tiden. Men det der, det var jo en sådan baneracer og sådan. Nu kommer jeg kom til et trap med den og sådan. Så kørte, kunne jeg jo selvfølgelig køre, da jeg kom til det trap og sådan, så nu fik jeg spildt, men jeg fik den så til at køre sådan senere nogenlunde jo, efter jeg finjusterede den jo. Så kom den til at køre lidt igen, sådan mere eller mindre, inden jeg så solgte den. Og så der er lidt byggebilleder for den her. Mange dele var jo brugt, så jeg købte inderskjold og så brugt til den. Men yderskjold var ny, det kan man se. En helt splitterhammerende ny masse sorte yderskjold. Og så var en forkert pløk, da jeg købte til den, hvor jeg bestilte et baglygteglas. Så det ikke bare var sådan bare parabol og sådan noget, så det sidder sådan fint og tildækket ud. Og så kom de til at sende til en speedfighter eller noget lort. Der var vel ikke til en jog, kunne jeg se. Der var vel ikke bagvendt noget med en lygteglas på, ja.
Ja. Så og det var min anden pocketbike, jeg havde. Kom til at lyve, jeg havde faktisk kun to pocketbikes, der var egentlig tænkt over det. Det er svært at huske, når man har haft så meget lort at køre på igen. Så, men det var en engang, jeg havde købt i Ørbæk og sådan, der var fuldkommen smadret og ramponeret den der pocketbike. Den købte jeg bare sammen med den der dirtbike, der er i baggrunden. Hvor at de fuldkommen var smurt ind i støv og i hønsefjer og alt muligt, fordi de havde stået i et hønsehus og bare blev skidtet til og sådan. Hvor at både dirtbiken og pocketbiken blev fuldkommen skilt ad jo. Især pocketbiken skilte jeg jo helt ned til mindste bold og sådan. Det eneste jeg egentlig splittede, det var motoren. Der var kun karburatoren jeg tog af, og så rensede karburatoren helt igennem, ja. Og så samlede den igen. Men ellers alt blev skilt ad, og der kom virkelig mange nye stumper på og sådan. Nye kaliber og fuck, hvad var det du kom på og... Ja, og luftfilter og dækken og datten, der blev skiftet. Jeg kunne se, så havde taget dæk der af fælgen, fordi der kom nyt dæk på også. Og ny slange i dækkene og nyt blæserskjold med trækstummerne. Og jeg kan jo se, splitter nyt luftfilter og kommer maraton fuldkommen gennemrenset der. Ja. Så jeg kan se et monsterpot på, fordi det var sådan en masse energy ting, hvor jeg byggede lidt den måde. Hvor fælgen også lige et skud maling af en gunmetal og sådan. Ja. Og den færdig faktisk, mange gange kun stikker, siger. Og sådan helt færdig, ja, og en lille stig jo med at købe jo, eller få gratis af mig faktisk. Så, det var en fed poppypang, ja. Og så har jeg faktisk også bygget på stis faktisk, har et par billeder af den. Men hans, det var jo en Blatter-klon, så det var en klon af de der Blatter poppypang, jo, vandkøl jo. Så det var meget lille jo, det... Men der var jeg ved at samle den igen, og så hans den der med jamassort, og så stille som sagt til sit hvid med... Hvor det skal forestille blodsten, jeg lavede med hammer rake på, og sådan. Så det var meget cool pocketbike også, det var... Jeg synes faktisk, at hans det var den mest cool af... Min og så hans og sådan, der var en sådan sejr. Sejstanden, fordi der var, jeg var en vandkøl og sådan, og der var en klon af sådan platter og sådan, just sådan meget mere cool og speciel pocketbike. Men min, det var sådan, det var virkelig sådan kineser, det var sådan kedelig normal blæserkølte, luftkølte kineser dårlig pocketbike og sådan, jeg bare shined op og sådan, og gjorde rigtig pæn. Men så ja, så lad os gå videre til fra andre biler jo. Lad os gå videre til 406'eren, som jeg faktisk også havde jo, som jeg har set jo. Som ja, som jeg virkelig, der var, det var sådan den første bil jeg havde, hvor der faktisk bare rigtig meget bøvl med den og sådan. Hvor det bare begyndte at blive rigtig meget det var rigtig meget galt med den, og så især til sidst, og så der var konstant ting, der blev defekt, og sådan. Så det er jo det, man får, når man kører fransk, jo. Men ellers så den kørte, så kørte den sgu rigtig godt, og en af de mest behagelige, jeg har haft at køre i, virkelig behagelige biler at køre langt i, var det, og... Ja, og... Så... Og rummelig og have et flot design og sådan, så det var også design jeg købte den for og sådan, fordi jeg kan godt lide noget, ja, når biler er simpelt og sådan, at det er ikke så vildt med alle de nye biler og sådan, at de har, at de er altid svulmer, de har alle de
skarpe kanter og alt muligt bullshit og sådan noget. Så, så kan jeg sgu bedre lige det lidt mere simple design, jo, men men den, den døde jo så til sidst, den kom i kamuflage med en Hyundai, og så fik jeg så Fritten Bitten her, ja. Soligste, trælse, solige lortespand og sådan noget, jeg har haft, simpelthen det kedelige biler, solige lortebiler og sådan noget, der bare, der var en, der også var rigtig meget galt med, altså, det tænkte jeg, og så, det er jo ikke en rigtig Toyota, det her, der fandme var meget galt med, altså, der var jo, der var jo knaskæden, og der var strøbet, så den gik ujævnt i motoren med varme motor, og det var sådan lidt kronisk ting og sådan, så det var jo noget, man ikke kunne fikse det på den, og så det var så, hvis man skulle fikse det, så kostede det en krig, jo, og sådan noget, man skulle enten nok også have en motor i, og sådan noget. Så ja, der var to gearkasser, den røg igennem og sådan, der døde, så den var jeg ikke glad for, den Corolla her. Det var ikke en ordentlig Corolla efter min mening. Og så har vi jo helvedesambulancen og Schneider og sådan, jo, ja. Der var også købt, for især Schneider var jeg meget glad for, selvom det var dem, der var, af dem, der var i dårlig stand, fordi at, det var simpelthen fordi, at jeg tænkte, at den skulle simpelthen have en V202, og så lige meget om det så bare skulle være en markræs, jeg skulle bare have en V202, fordi det er min yndlingsmærser, og så især de mindre mærser, og det er min absolut yndlings, det er en herlig bil, synes jeg, og det har jeg jo også set på bloggen, at jeg har så mange V202'er derinde, fordi jeg synes, det er en herlig bil at køre, synes jeg. Men det var en herlig Schneider, og det var 5-cylinder selvfølgelig, og det var 58'erne var også 5-cylinder, så de havde jo en helt rigtig lyd nu, så men jo, 850'erne var også fed, og så den kunne jeg også rigtig godt lide, det var jo også perfekt til formålet, jo. Jeg skal prøve at finde et godt bydende af den, ja. Åh, det kunne jo hvor det finde, ja. Ja. Men som tænker men det var selvfølgelig 2-4 faktisk, jeg skulle fortælle lidt om, jo. Nordkorten, ja. Der er vi blevet, ja. Men det var sådan mellem Fritten Bitten og så min nuværende. Det var min gamle fantastiske 244, jo, så som jeg fik lavet rigtig meget på, inden at jeg var nødt til at sælge den videre. Så der blev både skiftet bremser og brændstoffilter, og blev lavet rust i den. Var vi nede i bunden, blev der lavet det enkelte rusthul, som vi kan se i updaten af den. Og der kom tagbøjler på, fordi jeg skulle have haft kurven på den og alt muligt. Ja, og fire nye tændrører kom der i, og så sådan en masse af sådan service ting blev lavet der på den, og det kom lige for- og baglygter på, og det kunne fandme være blevet en fin bil, og jeg var også rigtig glad for den, og den kørte jo allerede fint og sådan, da jeg hentede den, jo, så den var jeg meget stolt over og sådan, og den var faktisk kommet ud og køre igen, jo, fordi at da jeg solgte den, så fik Johnny jo lavet al rusten på den, jo, så den faktisk fik en anden chance i livet, og så var der en, der købte den, og sådan, så den kører rundt i den sted nu.
Men det er meget beæret over, at faktisk at, kan man sige, redde dens liv, og så give den en anden chance i livet. Så altså ikke kunne nyde den i mange år forhåbentlig, så det synes jeg er imponerende. Det er faktisk lidt beæret over, selvom jeg ikke selv fik den, lavet den, og så jeg kunne køre i den, og sådan, så er jeg meget beæret over, at få den bygget der, eller få den jeg har givet den videre til en, der forhåbentlig kan lide den. Ja. Ja. Så ja, og så astronauten er jo sådan den, jeg har nu jo, og så der, den har I jo set masser om, og der jeg har haft den siden sommer sidste år, ja. Jeg skal bare tage hente den her ved 12-tiden i dag, fordi den er der havde været på værkstedet, den brændte sgu her i weekenden, fordi at vi var på vej fra Svendborg, eller ja, fra Svendborg af til mod Tommer, fordi vi skulle til Aalborg til Garnisonsmuseet. Og der er noget vi ikke andet end Torslev, og så kom der simpelthen røg op og køler ind, og så i evakuerede vi lortet og ringe til brandvæsen og sagde, om det var brand og alt det der, og så kom og så noget mens vi ringte til dem, så sprang kølerslangen, og så slukkede branden sig åbenbart sig selv, og så vi fundet ud af, at det kun er noget plastik, og så det er kun motorkår og så der er brændt op på den og snorkel og til luftfilter og sådan noget der, så den hvis tanken skal kunne redde sig, eller den er reddet og sådan, så jeg skal bare hente den i dag her, når den kom mig hjem simpelthen, eller når den er klar. Så den kører i nu og sådan. Og det er sådan en bil, hvor man i første mange måneder, man faktisk lidt havde den og sådan, og synes det var en kedelig spand og sådan, hvor man sådan har vendt sig mere til den og sådan. Ja. Mhm. Ja. Mens jeg har den, så har jeg jo også haft Beveren jo, 523'eren jo, som jeg hentede i maj, og så jeg bare skulle have haft kørt i stedet for Astra'en, men så kom der en masse ting i vejen, og så blandt andet så blev jeg sådan lidt tvunget til at sælge den nærmest af Benjamin, og så det Brian Spetter jo, fordi han, jeg sagde joke, du der, kan der købe den, og så sagde begyndte han bare at insistere på, at han skulle have den, og sådan, og så kunne han så overhovedet prøve at overtale jo, til at gå af med den, og så til at ikke at gå af med den, jo, så jeg kunne beholde den. Så, men det var sgu en herlig bil. Det var nok en af de biler, en af dem, jeg har haft, der har haft den bedste lyd, og sådan det. Hvad var en tid den eneste, jeg har haft, der har været 6-cylinder, så sådan det. Men det var altså en fed lyd, det var lyder rigtig godt, og sådan, som en 6-cylinder jo gør jo, og med sort læderstue og det hele, ja, og så det er jo mig alligevel lidt over, at jeg går i gear i med den. Og med scenerlygter, og det kan man så ikke se her på billederne, men der er sceneren på, og sådan det, og der er Halo Rings på, eller Angel Eyes, som man også kender det. Der er snitzer på det, både laser snitzer på det og sådan så det skulle det, ja, så og så er vi jo min til min nyeste skud på stammen, det er jo Fronteraen jo, jeg jo har stående ude i en venue som jeg har hvor jeg sådan hvor sådan egentlig jeg skulle have haft for længst, jeg skulle i hvert fald have haft en fuse-trækker for længst, da jeg kørte, fordi jeg havde jo Rockin Landcruiser Rockin fik jo aldrig til at køre, eller Rockin døde jo så, så Landcruiser fik aldrig til at køre, så jeg hungrede virkelig efter at have en rigtig 4x4, det fik jeg så i Frontierhånd, så det er jo en rigtig 4x4, det efter min mening, hvad for mere rigtig en raw bore eller sådan, fordi det er jo Frontierhånd, det er jo med separat ramme og korseri, og det er
med reduktionsgear og det hele jo, så den kan jo meget bedre køre overblående med en raw forward, den kan jo. Så det er jo fantastisk, så den har jeg da også kørt lidt overflået i. I så jo min video sikkert, med, hvor jeg sad fast og sad på den skruning eller vold simpelthen jo. Så jeg har kørt lidt overflået i den. Jeg skal faktisk køre igen her i weekenden, fordi jeg skal give en gammel klassekammerat en tur i den. Så det bliver rigtig spændende, ja. Så det er jo sådan efterhånden det, så er vi jo ved at være ved vejs ende og sådan med at vise alle det ravelse frem, jeg kører i igen tid nu. Tror jeg, at vi har fået det hele med, eller meste med nu, så. Så det er jo det. Ha' en fortsat god dag, folkens. Hej.